grund af den øgede befolkningstilvækst, som vi sikkert vil se nu i de kommende år, og ligeledes kombineret med klimaforandringer, som efterhånden er ved at være en ret markant faktor, når man snakker fødevareproduktion, så er det ret vigtigt, at man begynder at kigge på helt nye innovationer og nye tiltag for, hvordan at vi i fremtiden kan udvikle mere bæredygtige afgrøder, men også afgrøder, der har et højere udbytte og en bedre næringsværdi på trods af klimaforandringerne. For det er meget, meget vigtigt, at vi også i fremtiden kan mætte alle de munde, der ligesom er på vores planet. Og derfor har vi nu igennem Carlsbergfondet fået tildelt en bevilling, en Semper Artens bevilling, som er et rent grundforskningsprojekt, som vil gå ud på at forstå meget mere omkring planternes genetik og den sammensætning, planterne får, når de bliver udsat for klimaforandringer. Og dermed forstå bedre, hvordan vi også kan optimere og forbedre afgrøderne i fremtiden. Og det vil vi nu fortsat gøre sammen med partnere på Københavns Universitet, Birger Lindberg Møller og nogle verdenseksperter i Australien, som kan hjælpe med at bidrage til en hurtigere udvikling af de her nye klimatolerante typer i fremtiden. Carlsberg Laboratoriet er en af diamanterne i Carlsbergs smykkeskrin, og derfor glæder det mig rigtig meget, at i dag vi kan give 20 millioner kroner til Carlsberg Laboratoriet til et nyt forskningsprojekt, der hedder Crops for the Future, ledet af Birgitte Skadhauge, der dels er vicepræsident på Carlsberg, men også adjungeret professor på Aarhus og Københavns Universitet. Crops for the Future handler dybest set om at udvikle nogle nye afgrøder. Vi er i dag 7 milliarder mennesker på kloden, og det vil stige til mellem 10 og 11 milliarder mennesker. Og spørgsmålet er derfor, kan vi brødføde 11 milliarder mennesker? Og det betyder, at vi skal udvikle nogle nye afgrøder her, mere klimatolerante afgrøder med større udbytte. Og de teknikker, som Birgitte og hendes forskningsteam besidder, er ideelt egnet til det her forskningsprojekt. Jeg glæder mig rigtig meget til at følge det her forskningsprojekt. Det vil være grundforskning, men det vil også være grundforskning med strategisk sigte, og det er præcis noget af det, som vi gerne vil støtte i Carlsbergfondet.